Hej alle sammen og velkommen til det her afsnit af kvalitetstesten med Toft og Frank. Toft og Frank! Kvalitetstester! Juleting! Og i dag tester vi denne julekalender fra Nørregade. Måden vi tester den på er ligesom hvor holdbar den er, hvis man lige kommer til at sætte sig på den. Ja, hvis man midt i julen kommer til at sætte sig på den. Ja, hvis man lige er lidt midt i seng og så bare sætter sig, bare smider sig på den. Det tester vi. Ja. Og så hvor godt ligesom indholdet er, men det er sådan ikke det vigtige ved det. Bare lige sådan en lille, vi skal også lige have en lille godte. Ja, selvfølgelig. Og pappet også, hvordan, altså hvor holdbart det hele det er. Ja, så er både det pappet ikke og det indvendige. Stykker og ja, indholdet. fordi det dur ikke, at det går i stykker. Til sidst, der kommer vi til at rate den her 1-5 julekalendere. Hvor 5 det er det bedste, og 1 det er det værste, man kunne tænke sig. Og i dagens episode vil vi jo så smagstest i den sidste golde tilbage i den julekalender, som er denne slikkepind. Den vil jeg lige få åbent her, hvis det ellers kan lade sig gøre. Det ved man aldrig med sådan en slikkepind. Nej, det gør man ikke. Men det er simpelthen den eneste godte, der er tilbage i den her. Ja. Og det må jo betyde, at resten der har været mega lækker. Ja, det var det bare. Smagte godt. Ja. Og i dag vil Malte teste. Og fordi det er en slikkepind, har vi ikke lyst til begge to at slikke på den. Nej. Ja, så. Den smager meget godt, synes jeg. Ja. Det er en god slikkepind. Så altså sådan, det skal vel smage citron, siden den har den farve. Hvor meget smager det af citron og... Ikke særlig meget. Det gør den ikke. Nej, men så er det vel ikke en mega god slikkepind. Det er fake news, det der. Så er det vel ikke en mega god slikkepind? Nej. Meget sød. Meget sød? Meget sød. Jeg tror, det er meget surt. Det hænger ikke sammen. Nej, det gør det ikke. Nej. Okay, den er lidt spøjs, den der. Ja, det kunne godt være bedre. Det okay. Hvor mange julekalender vil du give den? Den her slikkepind. 3 julekalender. 3 julekalender? Fordi den lever ikke helt op til, hvad jeg havde regnet med, når jeg ser, at der er en gul slikkepind. Nej. Jeg havde regnet med noget lidt citronagtigt, altså surt noget. Ja. Men den er meget mere sød, end jeg havde regnet med. Ja, det viser sig så, at vi lige har misforstået tingene her. Ja, den skal så ikke smage af citron. Nej. Den skal smage af ananas. Hvilket jeg senere har lagt mærke til, at det gør den faktisk også. Så jeg har ændret min mening. Og hvor mange julekalender giver du den så? 4,5 julekalender. Okay, 4,5? 4,5. Ja. Fordi den smager jo af ananas. Som vi har fundet af, det var meningen. Så 5? Når den smager det skal ikke. Nej, den kunne godt være bedre. Nå okay, den mangler et eller andet. Altså, hvad mangler den, tror du? Jeg ved, mere ananas. Okay, så den smager ikke for meget ananas? Nej. Det smager simpelthen for lidt ananas? Det er lidt skjult ananas-agtigt. Okay. Ja, det er mere eftersmagen, der er ananas. Okay. Og så havde jeg jo troet, den var citron stadig, så jeg blev lidt skuffet, da jeg fandt ud af, at det var ananas. Ja. Så, men altså, den fejl kan alle lave. Den fejl laver jeg også. Ja, den kan alle lave den fejl, så jeg vil sige, det er 4,5 julekalender. 4,5, det giver vi den. Men vi hopper videre til, hvor vi prøver at destruere den. Ja. Og nu er vi så kommet til at prøve at ødelægge den. Og nu vil Frank lige fortælle lidt mere. Ja, og inden vi ødelægger den, så vil vi lige kigge nærmere på den her julekalenders opbygning. Ja, og så hvis vi åbner den her julekalender, den her Nørregade julekalender, hvis vi åbner den her i toppen, så kan vi se det her pap her. Det virker som et meget solidt stykke pap. Det virker, altså, det er holdbart det her pap. Synes du ikke godt, det er godt? Kan du ikke se? Det er ikke noget, der lige går i stykker. Altså, det kan ikke lige gå i stykker. Hvis man begynder okay, fordi, altså, der er et ekstra lille lag plastik herude på, så man kan faktisk ikke rive det over næsten. Det er meget svært i hvert fald. Ja, og så hvis vi lige kigger herfra, så kan man se, at der er et ekstra beskyttende lag her. Hvis man nu tilfældigvis kommer til at sætte sig på den, eller åbne en låge ved en fejl, så kan man simpelthen ikke se, hvad det er, man har fået alligevel. Man bliver nødt til at sådan åbne op for det her,
hvor man kan se, hvad man har fået. Ja, så det er mega lækkert, hvis du gør det med en fejl, eller ens ven bare gør det, og så man ikke gider se, hvad der er. Så vi vil se, hvor godt det lag det holder, og man stadig ikke kan se, hvad man har fået. Og så kan man se det her stykke plastik ind imellem her, hvor godt det kommer til at holde. Det virker som et meget ikke solidt stykke plastik, som vi har her. Det virker ikke særlig solidt det her, så vi kommer til at se, hvordan det kommer til at holde, når først vi prøver at destruere den. Ja, men lad os gå hen til det nu. Ja. Ja, så det der sker nu, det er, at Toft han lige er ude på toiletpause. Så i mellemtiden har jeg lagt den her julekalender, der hvor han plejer at sidde, fordi det ved han ikke, at den ligger der. Så han kommer til i al uvidenhed og sætte sig ovenpå den, og så bliver han bare totalt meget på enkelt. Så han kommer nu, han kommer. Hvad så, Toft? Hvad så, Frank? Er du klar til at... Ja, jeg er klar til at finde ud. Ej, nej! Ej, hvad? Så ligger den bare lige der, hva'? Nej! Men heldigvis, som sagt, så ser det ud til, at den holder. Så er det noget tykt materiale. Vi har noget tykt pap her. Og skal vi lige se lågerne her. Ja, så det ser simpelthen ud meget til, fint ud. At det stadig holder. Det her beskyttende materiale, der ligger her i midten. Det holder stadig. Simpelthen er heller ikke ødelagt af noget. Nej, slet ikke. Solid. Rigtig solid julekalender generelt. Og det her plastik her i midten, det har faktisk altså... Det havde jeg ikke forventet så meget af. Det har ikke taget noget skade. Det har ikke taget noget skade. Jeg havde næsten ikke forventet noget af det plastik. Solid julekalender, men det har virkelig holdt godt. Nu vil jeg lige prøve at tabe den, for at se, hvordan det fungerer. Ja, nu vil jeg så prøve at tabe den, for at se, hvordan det så julekalenderen så har det, hvis man taber den. Ja, hvis man nu tilfældigvis taber den en dag. Ja. Så. Det ser ikke ud til, at den har det særligt godt. Okay. Den har faktisk mistet en af lågerne. På samme tid med, at det pap, som vi regnede med, vil holde rigtig godt. Det gjorde det ikke. Nej. Og plastikken er også nede på den simpelthen flækket. Den er simpelthen flækket hernede. Så det beskyttende lag her, det har til gengæld holdt rigtig godt. Okay, det beskyttende lag er faktisk det bedste ved den julekalender. Ja, og den holder stadig, så man ikke kan se, hvad det er, hvis man nu tilfældigvis åbner den med en fejl. Så det er jo faktisk det bedste ved julekalenderen. Ja, det var faktisk det der lag, det er simpelthen det bedste. Men vi vil lige lave et sidste en, hvor jeg kommer til at gå på den, hvis nu er den lagde på jorden, eller hvis nu ens lillebror måske har smidt den der. Det prøver vi lige. Ja, så nu har vi prøvet at genskabe det scenario, hvis at julekalenderen nu tilfældigvis ligger under juletræet som gave. Hvad så hvis der kommer en og træder på den? Så det har Toft tænkt sig. Det vil jeg prøve nu. Nu ligger den under juletræet. Jeg har desværre ikke set den. Ja, så nu vil vi så se, hvordan den har holdt, efter han har trådt på den. Og for at kunne se det ordentligt, tror jeg, at vi bliver nødt til at tage det her plastik her ud. Vi tager lige ud af det. Ja, yes! Og det er ikke så holdbart, det her. Nej, som vi havde regnet med. Det er det ikke. Og så tager vi lige det her beskyttende lag af, mens Toft lige er over og afskaffer sig med papper. Man kan se, at det faktisk ligner rigtig godt fast, det her beskyttende lag her. Og det var faktisk, altså, det havde vi selvfølgelig også regnet med, at det var. Ja, det så meget stabilt ud, da vi så på det. Altså, det har holdt virkelig godt. Men du kan vel se, når vi tager det af, det er jo sådan egentlig også sådan klistret til, så det kan ikke... Så det kan ikke bare sådan falde af heller, så skal det gå i stykker, hvilket er mega god kvalitet. Ja, og man kan se, der hvor Toft han er trådt på den, hvilket var oppe i den øverste region af julekalenderen, der har den faktisk ikke taget skade. Det er det ikke. Det kunne det bunden, da vi ligesom tabte den. Den kan ikke holde til at blive tabt. Nej, den kan ikke holde til at blive tabt. Men godt til at blive trådt på. Ja, eller og blive sat på, ja. Ja, på enkelt og totalt. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde jeg. Nå, Toft. Hvad synes vi så om holdbarheden på den her julekalender? Ja, holdbarheden, den har vi så givet 4 ud af 5. Den har bestået 2 ud af 3
på ordene, så ikke helt 5 ud af 5, men et 4-tal, fordi det er solidt, og det er også, altså det andet var svært at rive fra hinanden og sådan noget, men kunne godt blive ødelagt, men 4 ud af 5 gav vi den altså. Ja, vi er altså virkelig imponeret. Den er virkelig vi er rigtig altså imponeret. overgået vores forventninger. Ja, og det var Nørregade. Altså, ja, Husk det, Nørregade. Altså, det var jo den del, som vi troede, der var mindst solid. Som vi troede var virkelig usolidt. Det var den, der var mest solid. Altså, det er plastik. Ja. Det var det eneste, der stod tilbage. Så men der havde vi helt taget fejl, men ja. det var godt, julekalenderen lige viste os, ja, hvem der bestemmer ja. her i huset. Det var alt for denne gang i kvalitetstesting. Glæder jeg til næste episode af kvalitetstesting, hvor vi kvalitetstester noget helt nyt og helt spændende. Hej hej alle sammen. Hej hej!